Kvinderne. Hvad betyder landbrugsudviklingen for kvindernes stilling i landbrugsfamilierne? De kvinder, der var gift med landarbejdere, måtte ofte tage et supplerende job for at opretholde familiens indtægter. Det var dog dårligt betalt arbejde. Det var jobs som rengøring, madlavning, syning og ufaglærte jobs. Normalt var det kvinderne, der foretog sig de kvindelige pligter som at malke køer, men i det landmændene fik mejerier og slagterier, var der ikke brug for kvinderne i produktionslivet. Hvad betød urbanisering af de borgerlige familiers sammensætning for kvinderne her? Kvinderne havde en betydningsfuld rolle, men da kvinderne begynder at komme ind til byerne, bliver de oplyst om at de nye arbejdsmuligheder, hvilket gør, at kvinderne vil have arbejde som sygeplejerske osv. Kvinderne starter foreninger som f.eks. Kvindernes Forbund. Hvilke centrale begivenheder der nævnes i forhold til udviklingen af kvindernes rettigheder? Ja. Ægteskabsloven i 1925, hvor at mand og kvinde blev ligestillet juridisk set, og grundloven i 1915, hvor at kvinder og tyvene fik valgret, kvinder og tjenestefolk uden husstand fik stemmeret, og at kvinder fik stemmeret på grund af Første Verdenskrig, og det radikale kom til magt.